Hej med dig derude. Jeg er Mon Rosa Søndergaard, og jeg har trukket nogle kort til dig. Jeg har lavet 3 bunker, hvor du kan vælge imellem dem, altså 1, 2 eller 3. Jeg viser dig lige, hvordan du kan vælge lige om lidt. Emnet til det her er, hvad kan du gøre lige nu, som er selvkærligt, og hvordan kan det så løfte dig til et nyt niveau? Så er du klar til at vælge et kort, eller en kort bunke, så vær klar nu. Kort bunke nummer 1, der har jeg valgt denne her krystal og lægge den her ved. Så føler du dig tiltrukket af den her, så er det kort bunke nummer 1, du skal vælge. Og den her, den hedder spirituel indsigt. Så har jeg denne her til kortbunke nummer 2. Han ser sådan her ud. Han er en af mine yndlings, og han kaldes for seeren. Så bliver du tiltrukket af ham her, så er det kortbunke nummer 2, at du skal vælge. Og så til kortbunke nummer 3, der har jeg valgt denne her krystal. Så føler du dig tiltrukket af den her, så er det kortbunke nummer 3, du skal vælge. Og denne her krystal, den hedder kronen. Og skal vi ikke bare gå til den? Nu må jeg se. Kort bunke nummer 1. Så valgte du den her krystal, spirituel indsigt, så er budskaberne, der kommer nu, til dig. Allerførst, så har jeg til hver bunke er der trukket 3 kort. Og det første kort, det har jeg trukket til, hvad der beskriver den situation, du eventuelt står i lige nu. Og du skal selvfølgelig huske, at det her er en generel læsning. Det kan passe til mange, så hvis det ikke resonerer med dig, så kan du jo prøve at vælge en anden bunke. Men prøv at se her. Den første, det er den her. Og det her kort, det viser en straight vej, altså en vej, der går lige ud. Og på vejen her, der ligger der en masse juveler og krystaller, som du jo kan samle op på din vej. Og hernede for enden af den her vej, der ligger det her store slot. Så for dig, der nu har valgt den her bunke, der fortæller det her, at du er på rette vej. Du er i gang med den her proces til at gå og samle alle de her skatte sammen, som der jo nu bliver åbnet op for, når det er, du får noget erfaring med forskellige områder og på forskellige områder. Det, som jeg ser i forhold til det her, når nu at du valgte den her krystal, det hedder spirituel indsigt, så handler det rent faktisk om, at du er i gang med den her proces til at få åbnet op for din bevidsthed. Så du er på fuldstændig rette vej, så du skal fortsætte
af den vej, du allerede er kommet ind på. Fordi det vil hjælpe dig til at åbne op for din bevidsthed og din visdom og få fundet alle de her gemte, skjulte skatte frem, som du har inden i dig. Så go for it. Fortsæt endelig af denne her vej. Og samtidig med, når nu det her, det viser, og det jeg spørger ind til, det er, hvad er det, du kan gøre, der er selvkærligt for dig lige nu, så er det selvfølgelig stadigvæk at fortsætte sådan, som du allerede gør. Men så kommer det næste kort, som kan fortælle dig noget mere om, hvad det er, du kan handle på i forhold til at gøre noget, der er selvkærligt for dig selv. Og prøv at se her. The past står der. Grow from it, then let go of it. Det vil sige, lad dig vokse af de her erfaringer, du har fra din fortid. Og så er det ellers med at give slip på det. Og det giver faktisk rigtig god mening, også i forhold til det her med at arbejde med sin bevidsthed og udvide sin spiritualitet. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at du ikke hænger fast i din fortid. Så gå med, at de ting, der har været sket i dit liv, de erfaringer, du har, både de gode og de dårlige, det har været en læringsproces, der gør, at du har kunne komme dertil, hvor du er i dag. Mange gange, så de her store udfordringer, du bliver udsat for i dit liv, det gør rent faktisk, at du også vokser omkring din spiritualitet, at du bliver mere bevidst. Så handlingen og hvad du kan gøre for dig selv lige nu, det er igen fortsæt af den vej, du er på, men du skal altså lige huske at give slip på din fortid. Det er rigtig vigtigt. Så det vil være selvkærligt for dig. Og så kommer jeg til det sidste kort, jeg har trukket. Og det er ligesom i forhold til et resultat. Så nu er jeg jo spændt på at se, hvad må det er. Og prøv at se the perfection of your life. Wow. Det er det, der kan komme ud af, at du lytter til det her og giver slip på din fortid. Fortsæt, giv slip. Så er det faktisk muligt for dig at få den her følelse af, at alt i dit liv er perfekt. Ikke fordi der er ingenting, der er perfekt, men det, der er det vigtigste, det er, hvordan du har det. Og synes du, at tingene er perfekte i dit liv, så er det jo sådan, det er. Og det, som vi føler indeni, det, som du føler indeni, det er det aller vigtigste. Det er dig, der skaber din virkelighed. Så fortsæt endelig med det, og jeg kan kun sige tillykke. Du er på vej til at få det perfekte liv, altså at lukke lykken og glæden ind i dit liv. Så disse 3 kort, det var til dig, der valgte kortbunke nummer 1. Så går vi til kortbunke nummer 2. Så dig, der valgte seeren her, det er din bunke, vi kommer til nu. Og igen, så skal du huske, at det her er en generel læsning, så det skal jo passe til rigtig mange. Og hvis det ikke resonerer med dig og din energi, så kan du jo prøve at vælge en af de andre bunker. Men allerførst her, så vil jeg
vise det første kort, som fortæller noget om den situation, du står i lige nu og her. Prøv at se et lækkert kort. Peace, altså fred. Så det, at det her kort fortæller mig, det er, at du faktisk er et sted i dit liv lige nu, hvor du faktisk føler fred. Så er det jo ofte sådan, at når man har den følelse, så kan man nogle gange godt blive ramt af den her frygt eller bekymring på, kan det nu også være rigtigt, og hvor længe bliver det her ved? Men har man allerede lært at komme hertil, hvor man er i en tilstand af peace, altså fred, så husk på, at det er altså muligt at blive der. Så det næste kort, jeg vil vende rundt her, det er, hvad kan du handle på, hvad kan du gøre for at fortsætte med at være i den her tilstand af fred. Jeg bliver helt rørt, når jeg ser kortet, fordi det giver så god mening. Hvem du er. Prøv at se, hvor rent og fint det her er. Og det er at vende tilbage til den kærlighed, som du er. Du er kærlighed. Så nu og så længe, at du forbliver i den her tilstand af, at du er dig, og du er autentisk, og at du gør tingene fra et rent hjerte. Så længe du gør det, så kan du altså blive i den her tilstand af fred. Virkelig magisk, synes jeg. Så det er vigtigt, at du bliver i den her tilstand af fred ved simpelthen at være dig selv. Altså at give dig selv den her kærlighed og skulderklap til, at du er jo fantastisk. Du er et fantastisk menneske. Så fortsæt endelig med det. Du er elsket både af dem, du omgiver dig med, men også af englene og alle de andre magiske væsener, som er omkring os til at støtte os og hjælpe os. Resultatet. Der trækker jeg det her kort. Against the grain. Og det fortæller mig, altså det her det betyder nærmest ligesom at sigte mod det mål du har. Og der er nogle hvide fugle på her, og jeg ser det faktisk som de her hvide fredsduer. Så igen, så handler det om det her med, hvilke intentioner og hvilke mål du sætter dig. Hvis du bestemmer dig for, at du vil være og blive i den her tilstand af fred, uanset hvad der sker omkring dig, så er det altså bare sådan, det bliver. For det er altså sådan, at de intentioner, vi sætter ud, og de tanker, vi har, det er faktisk det, vi tiltrækker, og det er det, der kommer til at ske. For det er dig, der skaber din virkelighed. Så jeg synes jo, det her er nogle magiske kort. Wow. Nu skal jeg lægge den der. Sådan der. Så du er allerede i fred. Og det kan du fortsætte med blot ved bare at være dig. Det er da magisk, er det ikke? Og så simpelthen bare hele tiden have intentionen og målet på at blive i den tilstand. Så er det sådan, det bliver. Magisk. Så det var, hvad seeren faktisk vil komme og fortælle til dig. Så nåede vi til kortbunke nummer 3. Og det var jo den her krystal. Så dig, der valgte den her krystal,
som jo hedder kronen. Det er dig, vi trækker kort til nu. Og du skal jo huske, at det her det er en generel læsning. Det skal gælde til rigtig mange mennesker, så hvis det ikke lige resonerer med dig, så kan du prøve at vælge om og tage en af de andre bunker. Og jeg vil også slutte af med at så sige, at hvis det er, at du har lyst til at høre alle tre, så er det også helt fint. Det første kort, jeg trækker, det er i den her situation, som du kan være i nu. Og prøv at se. Frygt. Så er du i en tilstand lige nu af frygt, hvor du bekymrer dig rigtig meget, både om hvad der har været sket i din fortid, men også hvad der har været, eller hvad der kan ske i fremtiden. Jeg får rigtig meget ind på det her, at det også handler om den her tid, vi er i nu, hvor der sker mange vilde ting på verdensplan, også i forhold til det her med coronaen. Men du skal altid huske, at det her med at være i frygt, mange gange så er det altså en illusion. Det vil sige, at det du frygter allermest, det kommer rent faktisk aldrig til at ske, fordi det er blot en illusion. Og når man er i en tilstand af frygt, det er ubehageligt, både for dit helbred, men også for dine tanker. Du kan jo måske ikke sove ordentligt om natten. Altså, du kender godt det her, tænker jeg med, at lidt ligesom, at hvis man har en lagkage, og man hele tiden bygger ovenpå, og til sidst så bliver den så høj og så fyldt, at til sidst så presser det over, så vælter den. Og det vil jo også ske i forhold til det her med frygten, hvis man bygger op. Det kan man være rigtig god til at få bygget op. Men nu skal jeg lige se her, hvad er kort nummer 2, det vil sige, hvad kan du handle på for at få givet slip på den her frygt. Og prøv at se, hvor magisk the light of love, altså lyset af kærlighed. Så det, der er rigtig vigtigt for dig lige nu, det er, at du prøver at slippe den her frygt, og prøve at få det ind, at det faktisk blot er en illusion. At du rent faktisk ikke har noget at frygte. Hvad er det, du er så bange for? Prøv at stille dig det spørgsmål, hvad er det, du er så bange for skal ske? For det er ikke det, der sker. Træk kærligheden ind og lyset. Og husk, at det er dig, der er lyset. Så du skal åbne dit hjerte og trække lyset ind. Det vil sige, at du kan prøve at vende dine tanker til positive. En af mine yndlingsfilm fra den gang, at jeg var barn, jeg kan faktisk stadigvæk godt lide den, det er så bare lang tid siden jeg har set den, men det var den her The Sound of Music. Og noget af det, som jeg virkelig kan huske, det er det her sted i filmen, hvor hun er inde på værelset med de her børn, og hvor det lyner og tordner udenfor, og der er nogle af børnene, som er rigtig bange for det her. Både de store og de små. Og det, som hun så siger, de synger så også, fordi det er en musical, ikke? Men det, hun siger til dem, det er, at de skal prøve at tænke på nogle gode tanker. De skal simpelthen prøve at tænke på alle de ting, som de elsker, og det, de godt kan lide. Det er egentlig det, du også skal gøre her. I stedet for at hele tiden gå og tænke på det, du frygter, så prøv at vende tingene. Altså lidt ligesom, at det her buller og torden
som du frygter, at du faktisk kan blive tryg og glad igen ved at tænke gode tanker. Og det er at lukke lyset ind. Og samtidig med, så skal du huske, at det er dig, der er lyset. Så det er den handling, du kan gøre. Det sidste kort, det er det, hvad er resultatet af det her? Og der står her, at ordene, de har brug for at blive skrevet. Eller de vil gerne skrives. Og det, som jeg faktisk ser i forhold til det her, det er rent faktisk, at du ville kunne skrive dig ud af den her frygt. Så jeg ser egentlig, at du skal prøve at sætte dig ned, tage dig en blok eller et stykke papir frem og noget at skrive med, og så begynder du, og så skriver du alle de her ting ned, som du egentlig går og frygter. Og når du så har fået gjort det, du skal ikke bremse dig selv ved og tænke, du skal bare skrive det, der lige falder dig ind, uanset om du synes, at det giver mening, når du skriver det. Når du så har skrevet det ned, så prøv at gå ind på hver enkelt frygt, som du har skrevet ned, det du er bange for, og prøv at vende det til noget positivt. Hvad for nogle ting kan du finde frem, som er positivt? Altså, hvad kan du flippe det til? Og så skriver du også det ned. Og har du mod på det, når du så har fået skrevet alle de her positive ting ned i forhold til det, du frygter, så tag det her stykke papir, hvor du har skrevet alle dine, altså alt det, du er bange for, og alt det, du frygter. Så får du simpelthen brændt det her stykke papir, og får det sendt afsted, og beder englene, de magiske væsener, hvem end du nu har lyst til at bede om hjælp. De står klar til at hjælpe dig, og til at tage det her med. Du kan endda også sende det til Moder Jord, altså til Gaia. Hun tager også gladeligt imod det. Og når du så har gjort det, så siger du tak. Fordi de elsker at få tak. At du viser den her taknemmelighed. Og prøv at se alle de her sommerfugle, som jo så kommer til at sværme rundt om dig. Og sommerfugle er symbolet på transformation. Det vil sige, at du kan simpelthen forvente tingene til noget positivt, så du kan lukke kærligheden og lyset ind i dit liv og få givet slip på alle de her bange anelser, som du kan have, og få givet slip på din frygt. Så prøv at se frygten. Giv det kærlighed. Åbn dit hjerte. Og prøv at lave den her opgave. Og den er god for alle at lave, den her opgave. Og husk stadig, at den her opgave, det er noget, jeg får ned her intuitivt. At det er det, du kan gøre for at give slip på din frygt. Det var, hvad jeg havde til dig i dag. Jeg håber, at du kunne bruge det. Og husk, jeg har min side Monrosas, mirakler, lykke og frihed. Og det er min Facebook-side, som du kan gå ind på og like og følge mig derinde, for der bliver tingene også lagt op. Ses vi? Det håber jeg. Giv mig et like, subscribe her på min YouTube-kanal. Så ses vi igen meget snart.